det er jo fordi, jeg godt kunne tænke mig en lidt mere eller bedre beliggenhed frem for, for tidligere lokation. Der passer det lidt bedre ind her med andre håndværkerbutikker omkring. Jamen det er for, at vi gerne vil være hurtige til at levere, og det er det, med, der er med til at skabe succes for mig. Og at vi kan levere maskinerne og ja, være hurtige og være lagerførende i nogle af de mest gængse udstyrsting. Og have maskiner på, nye maskiner på hylden. Jamen det er for at vise hvad kunderne, hvad de har på programmet, og de kan tale direkte med udstyrsleverandøren, så det ikke altid er en forhandler eller en sælger imellem som filter, så får de en direkte kontakt til leverandøren. Jeg synes, det er vigtigt, at de får færdiggjort maskinen, hvor de køber den, fordi så er det med til at sikre sig et godt slutprodukt.